Rødprinsen. Der var engang en smuk lille prinsesse, som boede på et slot tæt på skoven. På varme sommerdage elskede hun at lege med sin gyldne bold under træernes skygge. Men en dag, da hun legede, hoppede bolden væk og rullede ned i en dyb sump. Prinsessen gav sig til at græde, da hun så sin bold forsvinde ned i vandet. Pludselig dukkede en grim frø op og spurgte, hvad giver du mig, hvis jeg fisker bolden op til dig? Mine smykker og min krone, svarede prinsessen. Nej, sagde frøen. Jeg vil kun hente bolden til dig, hvis du lover at elske mig og lade mig spise af din tallerken og sove i din seng. Smertene gik prinsessen med til frøens betingelser, så frøen dykkede ned i sumpen og tog den gyldne bold. Men så snart prinsessen fik sin bold, løb hun hjem og efterlod frøen alene. Prinsessen glemte hurtigt om frøen og sit løfte. Men næste dag, da hun sad og spiste aftensmad med sin far, lød der et bank på døren. Kongen åbnede døren, og der stod en frø. Frøen fortalte kongen, hvad der var sket. Du skal holde dit løfte, sagde kongen bestemt til prinsessen. Lad frøen sidde med til bords. Så prinsessen måtte dele sin mad med frøen. Men at se den grimme frø på hendes tallerken tog appetitten fra hende. Da det blev sengetid, fik kongen prinsessen til at bære frøen med ovenpå til hendes soveværelse. Prinsessen ville ikke have en kold, grim frø i sin seng, men kongen forlangte det, så hun lod frøen hoppe op på sin pude. Nu skal du kysse mig godnat, sagde frøen. Prinsessen lukkede øjnene i vimmelse og gav ham det allermindste kys. Men da hun åbnede øjnene, var frøen forsvundet, og i stedet sad der nu en smuk prins. Han fortalte prinsessen, at han var blevet fortryllet af en heks, som havde gjort ham til en frø, og det var blevet hans skæbne at forblive en frø, indtil en prinsesse ville tage ham med væk fra sumpen og lade ham spise af sin tallerken og sove i sin seng. Prinsen var så taknemmelig, at han spurgte prinsessen, om hun ville gifte sig med ham, og den unge prinsesse, som du nok har gættet, tøvede ikke med at sige, ja! Yeah! Og imens de talte sammen, kørte en skinnende og farverig karret op til slottet med otte smukke heste. Hestene var pyntet med fjær og guld. Den smukke karret tog dem til prinsens kongerige, hvor de levede lykkeligt til deres dages ende. Slut.